Hvis nogen spurgte mig, hvilken dyr i Danmark, som var det allersværeste at filme, så vil jeg uden tvivl sige, at det var grævlingen. Klokken er 3 om natten her, og vi er midt i juni måned, og jeg er ude på en vestjyske hede, og jeg har netop sat mig for at prøve at se, om jeg kan filme Danmarks største rovdyr, nemlig grævlingen. Så nu er jeg ankommet, og lige bag ved den her lille bakke, der er her, der er der et grævlingegravkompleks, og det er cirka 30 meter her på den anden side. Og jeg håber på at få nogle af de her grævlinger at se, når de kommer tilbage til deres gravkompleks her. Det er jo sådan, at de er ude at jage hele natten. De er decideret natdyr som grævling. Og lige så snart solen står op, som er på vej til lige her, ja, så vil de søge tilbage igen til deres gravkompleks for at sove, mens det er lyst. Og så igen komme frem, når solen går ned en gang i aften. Men nu vil jeg sætte mig herop til kameraet, og så vil jeg håbe på, at jeg kan filme nogle af de her grævlinge. Allerstørste rovdyr. En voksen grævling kan veje op til 20-25 kilo. Men den er ikke specielt drabelig af den grund. Den lever for det meste af, hvad den støder på af småting. Men det er for det meste regnorm, den lever af. Cirka 60% af sådan en grævlingsføde består faktisk af regnorm. Men det er nu heller ikke til at kæmpe sig af, fordi regnorm den indeholder lige så meget protein og energi, som en god dansk engelskbøf gør. Men smager bagved, vil jeg nok sige. Ja, nu er solen for alvor stået op. Det blev helt lyst. Grævlingerne, de er smuttet ned i deres grav, og der vil de altså ligge og sove hele den lyse dag her. Og de vil igen komme frem en gang i aften efter solnedgang. Men jeg synes lige, at vi skulle tage over og kigge en gang og se på det her gravkompleks for at se, hvordan det egentlig ser ud, når man kommer rigtig tæt på. Her har vi hovedindgangen lige herovre. Prøv at se engang. Lige her, der ser vi en af de allertydeligste kendetegn på, at det her det er en grævlingegrav. Prøv at se her. En masse halm og hø og isoleringsmateriale. Det er typisk grævlingen. Det bruger den til at isolere sit redekammer med, og der hvor den sover. Det er et af de tydeligste kendetegn på, at det her det er altså en grævlinggrav og ikke en rævegrav. Ræven kunne aldrig finde på at tage det her hø eller isoleringsmateriale med ned i dens grav. Det er meget, meget vigtigt, at grævlingen den har nogle gode fødesøgningsområder lige i nærheden af dens grav. Og lige heroppe, der kan I se, der er lige bag mig her, der er der nogle kortklippede græsplæner, hvis man kan sige sådan. Det er altså afgræsset enge, som krondyr og rådyr de holder nede. Og det er altså et ideelt sted
for de her grævlinge, fordi de elsker de her enge, fordi lige nede derude, der er deres yndlingsspise, nemlig regnormene. Grævlingen er nemlig meget afhængig af, at der findes nogle steder med masser af regnorm nær dens grav. Fordi grævlingen bevæger sig ikke ret langt væk fra sin grav, når den skal ud og søge føde om natten. Og grævlingen er helt fantastisk, fordi den finder sin føde ved at bore sine bløde, tryneagtige snude ned i græsset her. Og så på en eller anden måde, så kan den altså finde de her regnorm. Man ved ikke, hvordan den gør det, men man ved, at dens lugtesans og dens hørelse er helt fænomenalt. For eksempel, dens lugtesans er 40 gange kraftigere end en hunds, og det siger ikke så lidt. Men prøv at se her en gang. Lige her, der har vi nogle af de her steder, som grævlingen den har været for nyligt. Måske i nat, hvem ved. Og her kan man tydeligt se, at de her runde grupper af regnormskrab, de er her. Og det er tydeligt at se, hvordan den har kørt sin snude rundt hernede i de her huller for og til sidst at få fat i de her regnorme. Men I kan tydeligt se, at sådan nogle regnorme her, det er jo lækker at spise, hvis man ikke er kræsen, fordi det er ren kød. Der er ingen knogler eller ben eller tarme eller noget i. Det er simpelthen lige til at spise og fordøje for sådan en grævling. Men der skal jo altså en hel del til, fordi at de her grævlinger, de vejer jo en 20 kilo, og man har regnet ud, at sådan en grævling, den let kan fiske sådan en 6-7 regnorm herop i minuttet på sådan et godt sted, som den her græseng er. Ja, nu begynder det desværre at regne, og jeg trænger altså også til lige at få lidt at styrke mig på, lidt varm kaffe og en bid brød, og jeg vil sætte mig ind i bilen her, fordi den har jeg altid i nærheden. Det er min, base camp, og det er herinde, at jeg ofte tager en lille lur, eller får lidt at spise, når det er, jeg har været ude her. Men jeg har jo også været ude, det meste af natten, og jeg var oppe kl. 1:30 i morges, og nu trænger jeg altså lige til at få en kop kaffe og en bid brød. Det er jo sådan, at tidligere så var der jo jagttid på grævlingen, og man brugte dens pels til barberkoste. Og de siger også, at man kunne ryge dens skank, og så få noget røget grævlingekølle. Så det skulle smage rimelig godt. Men i dag er grævlingen fredet, og den har det sådan rimelig godt, hvis man kan sige sådan. Og den største fjende i dag, det er faktisk vores biler. Det er, at den bliver dræbt i trafikken, når den krydser vejene. Fordi det er specielt om natten. Der bliver det simpelthen kørt over, fordi de har deres specielle veje, deres specielle rute, de går hver nat, når de er ude at fødesøge. Og det er sådan, at grævlingen, den kan næsten ikke se nogen, så den går bare over vejen, uanset om der kommer en bil eller hvad. Det er jo sådan, at en grævling, den er ikke specielt kredsen. Så hvis den derude, når den er ude og finder regnorm der i nattens mørke, lige pludselig falder over i en fuglered, eller fugleunger, eller en mus, eller måske et ådsel, ja, så spiser den altså også det. Men det er i hvert fald ikke noget, der står på kosten sådan til hverdag. En grævling er jo ikke specielt hurtig. Den er bare den er faktisk ret klumpet. Dens ben er ikke højere end sådan her cirka, og den kan jo ikke fange eller løbe noget bytte op, så den må tage sig til takke for det meste for de her regnorm og andre insekter. Nu vil jeg lægge mig til at sove, ligesom grævlingen gør i øjeblikket. Og så vil jeg stille ud til kl. 21 i aften, og så vil jeg håbe på, at grævlingerne kommer frem, så vi rigtig kan få dem at se.
Det er jo sådan, at den lever i specielle familieforhold ved dens grav. Den tunger fra sidste år, de må gerne bo ved et gravkomplekse, bare de ikke får unger. Så der kan være massevis af grævling i sådan et gravkompleks. Der kan sagtens være en 7-8 stykker måske, hvis der er familie fra de forrige år. Tidligere, der måtte man jage grævlingen med gravhunde ned i graven. Jage dem op, og så stod man ved udgangshullerne og prøve og se, om man kunne skyde dem, når de blev jaget ud af de her hunde. Hvis jeg bare forholder mig roligt og laver rolige bevægelser, så er de simpelthen ikke i stand til at se mig her. Og jeg har en baggrund, som er mørk, og det vil sige, når de ser mig derovre fra, jamen så kan de simpelthen ikke se mig, fordi baggrunden og mig, vi smelter fuldstændig sammen. Det er meget svært at få en grævling at se. Man skal være meget tålmodig. Jeg har stået ved den grævlinggrav her i mere end 20 dage, for at få de optagelser, som I kan se her. Det tidspunkt på året, hvor man er allerstørst mulighed for at se grævlingen, er den periode, hvor nætterne er allerkortest, i maj til juni måned.